i dag. Ja, det er jo da en flot statistik. Ja, det må man da sige. Godt indlæg det der fra Mark Pedersen, og så noget spark fra Magdal Hente. Målfarlig forsvar og en jubel, der virkelig anerkender, hvad det er, han lige har lavet. Magdal Hente bringer gæsterne. Det starter her ved kronen, og spiller han tilbage til Mark Pedersen, der slår et glimrende indlæg der. Så står han og lurer over bagerst i feltet, og den der bold kan jo simpelthen ikke rammes bedre. Det er et vidunderligt mål. Studie i sparketeknik. Fantastisk mål. Ja, Dal Hente står også klar med venstrebenet, står og snakker lidt med Rømer. Det er Nikolaj Madsen, der skal lægge den til rette. Kanstrup går ind og forstyrrer muren. Det er en kæmpe mulighed der. Hvad finder de på? Det er interessant det her. Dal Hente sparker ned 1-0 til Sønderjyske. Og du siger det, det er en kæmpe mulighed. Den bør stå 1-0. Det gør den så også nu. Han kan smile derude, Jakob Mikkelsen. De nåede lige på de her sekunder, de havde til det, at finde den rette løsning. Ja, det må vi sige. Det er godt rådslanding. Det virker bare, at de er afklaret på tingene. Der er til, man kan vælge mange strategier. Hvor skal Nikolaj stå? Skal han ikke bare komme ud? Han må tage med hænder og så kaste sig ned i den. Han hjælper ikke sit hold meget her. Det gør han nemlig ikke. Og det er, han prøver at sparke det rum, hvor Kanstrup også screener. Og det er så præcis. En anden rammer. Ja. Men det er godt udført af Sønderjyske. Mark Dahl Hente. Første målscore i det her opgør. Og Darpe, eller hvad det hedder på moderne dansk. No i tu defensywnej pomocników Zagłębia powinno zdecydowanie uszczelnić ten element gry. No właśnie, gdzieś tam przy tych zagraniach jest trochę dystansu między formacją obronną, między defensywnymi pomocnikami. To w jakim stopniu miało również swoje odbicie przy tym golu, a teraz jest druga bramka zdobyta przez drużynę Sønderjysk. No i sytuacja Zagłębia robi się już po... Zawodnika w głowie. Zobaczmy teraz, doskonały wyrzucał tu. No to jest dosyć sygnalizowane. No. Myślę, że defensywa przysnęła zdecydowanie. Tutaj dobry bloking Maćka Dąbrowskiego. Martin Polaczek nie miał szans. Spóźniony Lubomir Guldan świetnie tam znalazł się Mark Dalhende. 25-letni piłkarz, 4 gole, 16. Lidt dybe løb ned og true bagrummet også. Salonsen fremragende ind mod Dal Hente, og Dannevang dropper den. Mark Dal Hente udligner for Sønderjyske. De lyseblå slår lynhurtigt til. Vandrer Dannevang for ikke at komme ud i situationen, men selvfølgelig rammer den jorden først. Han skal kunne gøre mere ved den. Keeperen selvfølgelig, men ved ikke om opspringen bliver lidt kunstig efter han rammer den. Nej, det er kæmpe drop. Gigantisk fadæse af Niklas Dannevang. Ja. Er stærke. Krohns indlæg ind mod Dal Hente, udligning! Den lille mirakelmager Mark Dal Hente er på plads til at skabe eufori i Sønderjylland igen. Dal Hente er vel en halv meter lavere, men han er enormt stærk med hovedet. Det, der så skal med, Krohns frispark er godt. Det har en god fart og dumper ned, hvor der er 3 lysbå bruser. Heldigt for og godt for Sønderjysk, at den ene er Mark Dal Hente. Der er stor selvtillid her. Og den her, den kan Mikkel Andersen ikke nå, selvom han spræller. Miraklernes tid er ikke forbi, og Sønderjyske er aldrig begravet, før slutfløjtet har lyttet. Han havde jo lige sagt det ene, Voldsen. Nej, man kunne score. Brockmann. Slået på tværs. Den her gang en anden variant, hvor Marcel Rømer kan smække den ind mod Dal Hente! Himmelstormerne fra Haderslev fortsætter succeshistorien. Mark Dal. En fin forbinding, han har fået på os. De bliver ved med at overraske med de her dødboldssituationer og variationer. Så må man bare rose Dal Hente. Altså, han har lige fået en ordentlig blødning omkring øjet, og så er det lige nøjagtigt i det område, han bare hætter den ind med. Det kan nok heller ikke gøre mere ondt, end det gør i forvejen. Det er den ene vragede Viborg-spiller, der sætter den anden op. Marcel Rømer i vinter, og Mark Dal Hente tilbage i 2011, da han ikke var fundet god nok til Viborg-projektet fortløbende. Men han er god nok til at bringe Sønderjyske i front og til at skabe nye drømme. Laux.
Kanstrup med fremme her. En god variant, så den giver mulighed og mål. Mark Dahl-Hente bringer hjemmeholdet i spidsen. Fremragende frisparksmodel her. Ja, det er jo en sindssyg variant, fordi der på langs ned i banen, direkte til duel på Mark Petersen, der så skal hætte den på tværs. Og der må man jo bare sige, der slipper de her unge Esbjerg-spillere, altså deres direkte markering, når bolden den kommer på tværs. Det er en genial scoring fra Sønderjyske. De sagde, de vil fokusere på standarderne i aften. Sønderjyske Esbjerg, de mangler et par af deres allerbedste kort i Stenderup og Poulsen. Men det var måske overraskende, at det er manden her på 179 cm, der kommer sidst på bolden. Inde i Esbjergs boks, Mark Dahl-Hente. Spiller altså ude af skrue den her gang. Hvis man skal se en Kron. Og det var en god idé. Dahl-Hente, der hætter den her ind. Nikolaj Larsen går forkert af den. Og 1-1. Han er slet ikke så tosset på. Der er rigtig mange folk i området foran ham. Det gør, at han ikke kan komme ud. Det er nærmest hans egen spiller, Rasmus Wirtz og Tommy Bækman, som står og spærrer for ham. Det må simpelthen ikke kunne blive hættet ind så tæt under mål. Og kæmpe jubel her. Det er godt tippet frem. Så Due hårdt indlæg. Det er godt til Martin, og så har vi 2-0 til FC Vestsjælland her, hvor vi runder de 20 minutter. Så er det her mål endnu bedre. Se også her, det er for nemt. Dahl-Hente bliver ikke presset. Og så kommer bolden ud til Due, og han bliver slet ikke presset. Så slår han altså et fremragende indlæg her, hvor godt set af Henrik Madsen, der finder Dahl-Hente ind foran, som står fuldstændig umarkeret. Det FCK-forsvar, som i den grad sejler. Ja, det må vi sige. Det er virkelig skidt. Oliver Lund løfter den der fremad. Det er godt. Så glimrende spark. Ja, den sidder simpelthen lige inde i krogen, den der fremragende banket i kassen der, indskiftet Mark. Bolden må jo så ikke smides, vel? Altså, de vil falde går ned og dækker den af, og så får kælder den, og så bliver den med det sammensat til. Dahl-Hente udfordrer Chris Sørensen. Dahl-Hente. Godt arbejde der, og et strålende mål. Han får sat ind. Dahl-Hente. For Gladsaxe-klubben. Og Hente scorer. Jubelen kan for alvor bryde løs på Gladsaxe stadion. Flytter den lidt væk, så han kan få tilløb til sit hjørnespark. Venstrebenet ind og skruet mod bagerste stang, og den bliver hættet ind foran igen. Det er fremragende hjørnesparks kombination. Basa Sherali slår den ind. Simon Kron stawia piłkę. Potrafią być groźni przy stałych fragmentach. Broni Polaczek i teraz mamy bardzo dużo szczęścia w tej pierwszej sytuacji. Mogli nas zaskoczyć. Bange for sprinklerne her på banen. Den bliver ikke vandet, men de kan godt spille hurtigt alligevel. Kron mod Dahl-Hente. Dannevang. Med en fin parade. Ja, det er stærkt i duellen. Dahl-Hente får masser af kraft på den her i duellen. Fremragende hættet og god redning også. Dannevang er en god shotstopper, så kan det godt være, at han ikke kan finde ud af de udspark, som vi har været efter. Men han havde også flere fine redninger oppe i Aalborg i seneste runde. Det er svært som Sønderjysk at være ret optimistisk. Godt vippet ind, og det er godt hættet afsted af Mark Dahl-Hente. Fra bak til bak indskiftet Nikolaj Ritter med venstrebenet. Og Mark Dahl-Hente. En god indlægsmulighed. Den bliver kort til Kanstrup. Elegant. Mark Pedersen løfter den ind igen. Lagsninger og Mark Dahl-Hente på stolpen og til allersidst. Bliver de afvist ved porten til 2-0. Stærkt. Første gang spil. Mark Dahl-Hente. Kron og Madsen med pladsen. Nej, fint. Super bold af Drachmann igen. Fremragende spillet, ja. Og så igen. Søger de positionerne derinde. Kommer Gammelby ud og får trykket godt op.
er det svært for Dalhente at udfordre lige med det samme. Det gør han så godt i anden ombæring. En god bold ind. Og Sønderjyske. Ja, et lille tryk. Indlæg fra Dalhente over mod Mark Pedersen. Fra bak til bak. Fra bak til bak. Beckman Skender dostal gól z dálky, který se určitě dal chytat. Je třeba ho prověřit. Teď jsou tady ale Dánové s protiútokem a Michal Krlec měl co dělat, aby alespoň přilíznul. Míč. No. Den får han løbet fint op. Mark Dalhente kan udfordre på Ankersen. Kommer helt ind omkring feltet. God bold det der. Han holder ikke fast. Robin Olsen. Kæmpe chance, der lige pludselig opstår. Så skulle det jo næsten være en kantspiller. Mark Dalhente over for Ankersen. Prøver at komme til indlæg. Det bliver det flade. Og tænker sådan et får lov at passere hele vejen. Nyt flad. Og der afslutning. Zostaje na połowie przeciwnika Krzysztof Piątek. Świetnie teraz Dalhende. Ograł Janusa. I jeszcze raz no niezbyt udane wybicie Lubomira Guldana. To oznacza kolejny rzut. Dobrze teraz zatrzymana akcja Zagłębia. Dalhende z lewej strony już tam pokazuje się Marcel Römer. Dośrodkowanie znów niebezpiecznie Simon Kron. I piłka nad bramką Polaczka, ale po raz kolejny. Til ind i feltet. Får ikke frispark, men det er ikke slut endnu. Ja, men dog, der stod kampen altså lige og tippede på kanten af kanten. Rigtigt. Ja, så uafgjort kan sagtens vise at være nok. God 1-2 endnu en gang mellem Nikolaj Madsen og Dalhente. Sikkert clearet derinde af Asen. Nyt indlæg. Publikum aktiverer det samme hjemmeholdet efterhånden. Med et modigt greb på tingene. Mark Dalhente holder den i spil. Forlænget fint mod Beckman. Gerard. Et tilskuergennemsnit, der er steget med 44% siden sidste sæson, fortæller historien om en sønderjysk succes. Beckman og Madsen slås om at komme til at hætte tæt, men i sidste ende bliver det Søren Ræse, hvis skulder for den formidlet ind til målmanden. Eneste kamp i foråret. Og nogle af dem, der er med i dag, at de har altså været tvivlsomme op til kampen, som netop Jesper Jørgensen og Jeppe Andersen, der er her på jagt efter bolden. Sønderjyske går i angreb. Kron vinder. Den er lige på fødderne her af Dalhente. Og så kommer Absalonsen og prøver at tilbyde sig. Bolden kommer her til ham, den er godt spillet. Og hjørnespark bliver der til Sønderjyske. Det var Novak, der tog løbet ind foran. Det er en svær igangsætning, Skender. Nu lykkes den mod Mark Dalhente, men nej. Det er noget heldigt af ham. Meget. Absalonsen. Dalhente i fremdrift. Nok en gang. Kron. Må se Enevoldsen op. Jeg er jo så gammel, jeg kan huske Peter Enevoldsen som spiller jo. Finurlig dribler. I første omgang blev der sigtet efter andre hoveder. Thorsen bliver overløbet af dagens fighter, Mark Dalhente. Der var så er Dalgaard i fart. Dalhente i fart. Energibundet. De er sat i værk. Sætter Pallesen. Det har fået. Det er ikke så tit, man ser Horsens blive hyldet ud af det. Jeg synes faktisk, de er det i øjeblikket. Tjempe kommer galt af sted der. Dalhente tager bolden, flad bold, sender han ind i feltet der. Rømer afslutter, men ikke noget problem. Michael Ure her, som kommer afsted med bolden. Han har Absalonsen med sig i venstre side. Kommer her, Johan Absalonsen. Absalonsen og Dalhente. Ja, hvem må det kunne være? Der kunne frem fra bagkæden. Ja, Mikkel Rask ligger selvfølgelig lige for. Ja, men altså det han siger her, det er jo, det giver jo mening. Det handler om lige nu, og det lyder kedeligt, men det er, de må ikke indkassere mere. De skal være med hele kampsfyldt statistik i sidste sæson, hvor de faktisk var et af de hold med færre skolekort, men havde flest røde kort.
Hente. Prøver at sno sig igennem. Drachmann samler op, så de fastholder. Og her er det Absalonsen. Dalhente kommer, så er der mulighed for indlægget. Det kommer her, det bliver rettet lidt af på vejen. Og igen har han problem. Teraz podanie Starzyńskiego do Janusa, ale w polu karnym jest tylko Krzysztof Piątek. Wstrzymał trochę akcję. Krzysztof Janus. Han har svært ved at sætte sig på kampen derinde på midtbanen. Martela Dalhente får godt nok sat sig igennem der. Woźniak do Krzysztofa Piątka. Jeszcze Filip Starzyński poszukał teraz Woźniaka, nie ma spalonego, walczy Dalhende z Arkadiuszem Woźniakiem. Woźniak! Od bramki zacznie drużyna duńska. Ale bardzo wolę. Det er de to ting, vi har manglet ved Wilczeks spil. Han vinder dueller, og han også skal holde fast i den. Og det har gjort i starten af kampen her. Gode takter fra Bøjsen der igen. Og der var de så søgte over i samme side, så de kan tage top. Med euforien. Julsager godt taklet af Mark Dalhente. Selvom man placerer sig forkert i mange situationer. Der er selvfølgelig nogle tv-penge og noget på spil der. Kan altså gå forbi viborgenserne, nordsjællænderne. Det skulle blive til en sejr. Godt arbejde her af Nikolaj Poulsen. Men der er noget fornuftigt. Man taler om at give hinanden et år ad gangen. Det kan sagtens være, det bliver et år mere. Hassan med et stykke løb. Mark Dalhente bliver aktiveret rent forsvarsmæssigt og taber i første omgang den duel. Rilvan Hassan igen med næsten til hjælp. God indlægsmulighed. Macrini har lagt et par gode baller her fra starten af anden halvleg. Godt kommet tilbage. Dalhente foran Dessler. Selvfølgelig runder den her kamp af et stort opgør. Der er flere af slagsen på vej i runden. Den bager vi op til. Så går vi direkte videre til Milan mod Roma. Klassisk stor opgør fra den italienske serie. Anders Due. Dalhente flytter den godt og hurtigt med venstrefoden. For Mark Dalhente til gengæld en mulighed for at gå igennem brud. Mark Dalhente, venstrebenet. Øj, hvor overligger han. Det er altså 2 gange på træværket og et mål, de har haft. Sender Dalhente fint afsted i dybden. Fester den eneste mand i boksen i øjeblikket. Nu kommer Henrik Madsen også ind. Kenneth Mikro blokeret fra indlægget. Det er udmærket, det han laver der. Dalhente sætter 3 OB'er, og det hele ender med et hjørnespark. Utor af Mark Dalhente. Super godt lavet, men skrækkeligt forsvarsspil. Mest det der fra Andreas Brun hjælper overhovedet ikke Kenneth Emil, som bliver sat af overmatchet på farten. Så kommer en af ligaens absolut bedste. Dalhente har blomstret op her i de sidste 10-12 minutter, synes jeg. Af første halvleg. Dalhente skal lægge folk derovre. Blomstret fik bremset Uffe Bæk. Udvending der af Dalhente, en mere. Og det vil faktisk være hans opgangssignal der, Mark Dalhente. Ja, så synes jeg skulle de bliver snydt lidt Vestjylland. For at sige det som det er, fordi det er nogle gode ting for Mark Dalhente, som slet ikke bliver belønnet. Man får ikke fordelen for det første. 2 gode vendinger der. Uffe Bæk laver et klart frispark, men han er egentlig væk. Og så får han ikke lov at tage frispark der i anden omgang, Mark Dalhente.